Ladies and gentlemen, we've had a non-alcohol policy here during the whole tournament. Hopefully you're all aware. Her på grafikken ser vi altså doing drug testing, etc. forløbet i singleturneringen, hvor det altså vi om ganske kort tid er klar til finalen mellem tyske Christina Schüler og Leila Brossel fra Holland. Richards, your turn. Og her hvor det er, at vi altså har en lidt sjov chance. Vi har altså haft en 0 alkoholspolitik igennem hele forløbet her ved Europamesterskaberne her, hvor at Little Richard Ashdown altså bliver testet for, om han skulle være alkoholpåvirket. 3 points. No, he's clear. Thank you. Der var altså et resultat, der siger, at han mod forventning var uden alkohol i blodet. So much better now. No, it has been great, the conduct shown by the players, the managers, and even some of our spectators. Not all, but most. So our officials are standing by. It is our girls' singles final. As I say, 7 legs to be played. Let's bring on the first of those players. She is from the Netherlands. It's Leila Brossel. And her opponent in this final is from Germany. It's Christina Schüler. Så er vi godt i gang med dagens tredje ud af 5 finaler. Den tredje finale her er altså pigefinalen, der består mellem en tysker og en hollænder. Her er tyske Christina Schüler og hollandske Leila Brossel. Leila Brossel, der i semifinalen vandt over den danske verdenssætter Vivian Bendorf. First leg Germany, so throw first. Game on. Six. 66. 60. 60. 81. Og 81 af tyskeren. Det er en noget nervøs start. 81. Men til gengæld godt fulgt op af hollænderen. 13. 82. Og man kan godt sidde og æve sig over, at det ikke er Sofie Bendorf, der er i finalen. Hun var på forhånd udset en rigtig, rigtig god chance, og også set i lyset af en placering som nummer 1 på verdensranglisten, så havde man jo haft forhåbning om, at hun kunne gentage succesen tilbage fra 90'erne, hvor det var danske Anne-Louise Peters, der vandt Europamesterskabet fra 1990-1992, og altså er den eneste og
det seneste og eneste europamester, vi har haft i de individuelle rækker. Noget af det tætteste, vi har været på det var Kasper Rasmussen, der fik en sølvmedalje ved EM i singleturneringen i Ungarn for 2 år siden. 60. Germany require 123. 23. Netherlands require. Men når det er sagt, så er det er et godt resultat af Sofie, og stor cadeau til hende i øvrigt. Jeg kan ikke tage noget fra det resultat. 60. Netherlands require 35. Så det er altså 1-0 til Leda Brussel, der er godt på vej. Til at vinde det europæiske mesterskab. Skal altså have 4 sæt for at vinde kampen. Kun 9 scorede Christina Schüler. Det var ikke sådan, hun spillede i sin semifinal tidligere på dagen. 22. Men generelt så har det været et europamesterskab, der er gået som man havde håbet på. Spillerne har været glade, og turneringen er generelt foregået ganske fornuftigt under nogle gode rammer her i Vingsted Centeret. Lidt ude for Vejle. 55. Og det der er sagt af Christina Schüler, det er lidt af det vi så fra en semifinale. 45. Germany require 98. Så er det altså 98, så skal hun ned i en triple 19 nu. Så er det dobbelt 19. 60. Det er Brussel på 132, vi kan vide, om hun går guld. Nej, hun bliver oppe i 20'eren. Så skal hun have en 12 eller en 20'er. Ja, det var et hasarderet spil. Så skal hun over til højre i en 3'er. Så kan kameramanden gå over på dobbelt 8. Og så vælger hun altså at gå 12'eren. 12. Germany require 8. Christina Schüler på dobbelt 4. Nede i dobbelt 2. Og så er det udlignet til det. Og at begge sæt altså er gået mod udlæg. 45. Men som sagt et EM, der er blevet holdt i god ro og orden og til kryds og slank for de danske arrangører. Stor cadeau til Dansk Stavunion og de mange frivillige, som har været med til at gøre det muligt at holde EM på dansk jord. Der er blandt specielt alle de tavlefører, som har stillet sig til rådighed. Uden dem havde det været umuligt at gennemføre nogle af kampene. 26.
Så begynder de altså at få nogle tripler med begge to. Har smidt nerverne fra sig. Holland, der i øvrigt har prøvet at vinde junior-rækken for 3 gange, men tyskerne har gjort det en gang tidligere. Dermed er Holland også det eneste land, der har vundet det flere gange. Danmark med Andrew 3 succeser i de første 3 udgaver af det europæiske mesterskaber for juniorer. Fra 1990 til 1992. Alt sammen noget, der foregik på dansk grund i øvrigt. Og det er altså ikke fordi, der som sådan er tradition for, at det skal holdes på dansk grund. De første 5 år, der blev afholdt EM for juniorer. Der blev det altså gjort på dansk grund, og her hvor at Christina Schürrle, hun spærrer sig selv for at komme ind i nummer 15. Og så havde vi i øvrigt også et EM på dansk grund i 1999, og siden da har det været alle andre steder end Danmark. Så er det 2-1 med Christina Schürrle, kommer altså tilbage i opgøret efter at være bagud 1-0. Har hun bragt sig selv foran 2-1, og første gang, at en spiller i den her kamp holder udlægget. Og det er et rigtig godt kast, Christina Schürrle, hun har i øvrigt. De to spillers kast minder i øvrigt meget om hinanden, når man ser det heroppe fra den her vinkel. Men Schürrle, som har et meget godt kast, og har nogle ganske gode vilkår for at kunne gøre sig som seniorspiller også, når hun rykker op i de rækker. Men der er selvfølgelig lang tid til nu, og der står formentlig en del europæiske mesterskaber i vente for hende. Hvad meningen så var med at gå i bull der på første bil, det forstår jeg ikke. Så er det altså Layla Brussel, hun viser, hun er stødt af. Det er en godt svar tilbage af Christina Schürrle, og det skaber altså alligevel lidt spænding i det her sæt. Hvor Layla Brussel ellers ser ud til at være rimelig komfortabel foran, men Christina Schürrle med en god score mere, så ser det altså ganske godt ud. Sådan, ja. 97. Så er der altså 150 tilbage for Layla Brussel, der du slog Sofie Bendorf, den danske verdenssætter i semifinalen. Og så 156. Det kunne ellers have været et ganske godt forsøg. 90 for hollænderen, og hvis der er nogen nye, der spiller derhjemme, så på 90 står den modstander på en lukker, så går du ikke i 18. Det kan på ingen måde anbefales. Og så Christina Schürrle for at komme foran 3-1. 3-1 bliver det. Lukker på 88, og så er det for alvor Christina Schürrle, der har brækket sig i førersædet. 3-1 til den sympatiske tysker i øvrigt. Og har altså også nu udlægget for at bag med det europæiske mesterskab, og generelt så tegner det til at blive et rigtig, rigtig godt EM for Tyskland. Der er altså en 3. medalje i doubleturneringen, og har en dreng, Nico Schultz, i den forestående finale, hvor der han skal spille mod hollandske Michael van Berg. Så er der naturligvis også medaljer til tyskerne i forbindelse med holdkampen, hvor de tabte semifinalen til hollænderne. 57.
60. 95. 121. Brussel altså ligger maksimalt pres på Christina Schürrle, som ellers virker ret overbevisende. 41. Netherlands require 122. 122 skal. Jeg tænker, hun overvejer, om det giver mening at blive oppe i 18'eren. Det forsøgte hun altså. Og grunden til, at det måske ikke vil give mening, det er jo fordi, at Schürrle er så langt bagud. Så har Lady Brussel altså en gylden mulighed for at reducere til 2-3. Men det er noget værre skrammelværk, det hun får lavet der. 3 pilskutter til for at komme ned på en lukke for 50. Og Christina Schürrle, der kun kan presse på, ganske godt forsøg. Det er på 88, som hun lukkede tidligere. Får hun muligheden for det. Lady Brussel over i dobbelt 14 og så ned i dobbelt 20. Så er der reduceret til 2-3. Og endnu en gang er udlægget brudt. Og følger det den tendens, jamen så bliver det formentlig Christina Schürrle, der løber af med mesterskabet. Come on, Christina. Og nu begynder det altså, i takt med at vi begynder at nærme os slutlinjen på den her kamp, så begynder det altså at blive halvforkrampet. Begge spillere, de er godt klar over, at det er nu, det begynder at skabe til og begynder at tænke over konsekvenserne. Og samtidig succesen ved, at man eventuelt kunne vinde det europæiske mesterskab. Men som sagt også konsekvenserne af at tabe det. 32. Kun 32 af Lady Brussel, og så begynder det at ligne noget for Christina Schürrle, der får en triple med. Kan hun få en mere? 84 tror jeg, hun er ganske tilfreds med. Efterlader 152, og 300 tilbage for Lady Brussel. Det bliver meget svært, specielt når man kun scorer 21. Christina Schürrle, der bare skal fokusere på at lave et fornuftigt nedspil nu her, og så er jeg sikker på, at en tyske landstræner i den grønne skjorte i baggrunden vil fløjte op i stolen, ligesom der har gjort det tidligere, når de tyske drenge har leveret, som han har håbet på. Og så spiller hun formentlig interessant nedspil ned på de 30, men ikke desto mindre har hun altså ned på en ren lukker. Lady Brussel kan kun se fra. God sidste, der sikrer en mulighed for at kunne lukke, hvis det skulle være med Christina Schürrle, der altså har rent forkert. 8. Netherlands require 26. Her hvor der altså bliver rettet noget nede på tavlerne. Germany require 22. Og det er altså tavleføren, der skabte forvirring omkring, hvad Christina Schürrle havde tilbage tidligere. Og Richard Ashdown lige har rettet til, og så
at Christina Stewart godt klar over, at nu har 4 tilbage. Her hvor Layla Brossel har spillet sig godt ned til at presse den, men er det nok for at presse Christina Stewart? Nok! Det er godt, ja. Men man skal ikke udelukke, at hun kommer til igen. Layla Brossel skal vi ud i et sidste afgørende sæt. Så skal hun altså have en dobbelt 10 for udligning til 3-3. Det er ikke denne gang. Christina Stewart får et europæisk mesterskab i hænderne på tyskerne. Og så er hun altså op i det englænderne kalder Madhouse, op i dobbelt 1. Skidt der er der Lady Brossel, og så får hun lavet noget forfærdeligt noget. Og det er altså risikabelt ved at komme op på dobbelt 1, det er, at man kan ikke komme ind på skiven en eneste gang uden at poste. Dobbelt 10 for Layla Brossel, og igen brænder hun dobler. Fuldt fortjent vist. Den er Stewart, der i øvrigt skulle lukke her. Og den tyske landstræner puster godt ud i baggrunden. Han er godt klar over, at det her det vil være en kæmpe fjer i hatten på det tyske dartforbund. Og Christina Stewart, der går og griner lidt i baggrunden. Og så er der til 3-3. Og så er vi ude i den situation, hvor vi er ude i sidste afgørende sæt. Det vil sige, at tyskeren Christina Stewart, som jeg selv er startede, kaster først mod Bull. Ganske godt forsøgt de to kompetenter. Christina Stewart, der altså fik rød Bull, da hun kastede, og Layla Brossel, der fik en grøn. Godt udlæg af tyske Christina Stewart, og så er spørgsmålet om Layla Brossel kan følge op. Så skal der formentlig en triple til. Det bliver ganske fornuftigt spil. Og en ting det er at få nogle tripler med, men det skal godt være de rigtige. Det er altså kun 37 scoret, og så Layla Brossel kan gå ind og straffe den. Men så kræver det altså lidt mere. 41, det er ganske vist 4 point mere, men det er ikke for alvor nok til at straffe. Og det gælder om for Layla Brossel lige med, hun ikke har udlægget og fokuserer på bare at gøre sit bedste. Og lige præcis det der straf til Christina Stewart, når hun får lavet noget dårligt, og så skaber det altså vinder det momentum, og så havde hun praktisk talt stjålet udlægget. Men Christina Stewart med en rigtig god score igen. Og nu finder de altså det bedste dart frem de begge to. Det her, det er virkelig en finale værdigt. Og så er det helt okay, at der vil være en svipser en gang imellem. 160 for Christina Stewart, skulle have brugt 2 triple 20'ere. Så er det 106 og 124 for Layla Brossel. Så skal hun over en triple 18. Hun bliver over i triple 18. Interessant nedspil, men lad os nu lige følge den her, så skal hun over i triple 18. Og hun bliver også over i triple 20. Jeg tror, der er nogen, der skal ned og fortælle dem, hvordan det er, man gør nedspil. Men lad os nu hellere lige fokusere på de 66 for Layla Brossel. Det navn har jeg efterhånden sagt en del gange, og hun efterlader nu 36 for det europæiske mesterskab. En bil på den. Spiller sig ned på 32. 18. Dobbelt 20. Så er den ned i dobbelt 10. Skal det være nu for den unge hollænder for at tage det europæiske mesterskab, hvilket comeback det vil være efter at have været bagud 1-3. Så skal hun op i dobbelt 12 nu. Og det er der! Efter at have været bagud 1-3, så har den unge hollænder altså laver et fantastisk comeback og vinder 4-3 over forhåndsfavoritten Christina Stewart. Og det er da ufatteligt. Her hvor hendes snakke Diana Braunfeldt kommer op. Og det er en spiller, der har rørt helt forståeligt, og de hollandske spillere, som altså er totalt dominerende.